Man skal vælge dansstil frem for andre, for man lærer en hel masse. Der er en helt anden viden, og det er simpelthen bare noget af det fedeste. At være lærling hos Danstil gør, at man er glad for at tage på arbejde, og med folk, der vil lære mig en masse. Jeg begyndte på elektrikeruddannelsen, fordi jeg har interesser inden for maskiner. Jeg vil ikke være den almene huselektriker. Til dig, der gerne vil udfordre dig selv, så er det helt klart den industrielle vej hos NLMK Danstil. Jeg har lært diverse svejseteknikker. Rigtig mange ting om, hvordan vandet virker, har jeg lært herude. Så jeg mere forstår kredsløbet fra, hvor vandet kommer fra, til hvordan vi behandler det. Alt praktisk, man laver, er noget, der har betydning for din skolegang. En dag så tager man ud til et skab, fordi der er nogle sikringer, der er gået. Den næste dag, der kan man måske stå ved en motor og montere eller afmontere. Der er en fremtid i stålindustrien, der kommer til at hjælpe med vindmølleindustrien og byggeindustrien. Man løber altid tør for muligheder for at få lov til at prøve noget nyt. Selvom jeg er lærling, så lytter Svend også til mig herude. Hvis man godt vil udfordre sig selv teoretisk, så er det også et fantastisk sted at være. Det er her, der er en masse metaller og større opgaver, som jeg kan interessere mig for. Så jeg prøver en masse forskelligt inden for massiv metal. Til dig, der gerne vil have en læreplads eller en praktikplads, jeg vil anbefale, at du går ud og snakker med cheferne. Det giver et godt førsteholdsindtryk, at du gerne vil det, du prøver at komme ind til.